Nøj, hvor ser det godt ud. Sikke et show, han giver en gas, ham der, vores papper. Halløjsa og velkommen til endnu en omgang herinde på Friheden, hvor det er blevet den 31. december. Ja, det vil sige, lige nu er det ikke den 31. december, fordi lige nu optager jeg faktisk lidt på forhånd. Og det er derfor, jeg stadigvæk har min nissehue på, ja, men det var ikke så længe, så er det altså slut med nissehuen, men det er fordi, jeg tænkte, den 31. december, sidste dag på året, det er på tide at gøre en lille bit smule status, og derfor har jeg sat mig foran min fjernsyn, fordi så tænker jeg, at så vil jeg egentlig kigge lidt på, hvad er der sket her i løbet af året for mig. For mig, svik.dk. For mig herinde på Friheden. For kan I huske, at det hele startede faktisk slet ikke her, men det startede ind i fængslet. Sneg mig ind i fængslet? Ja. Og den vej, jeg sneg mig ind af, der tænker jeg, at jeg kan snige dig med ud. Ja, det vil jeg gerne, for jeg gider ikke at være herinde mere. Men jeg kan også se, du havde virkelig ret, da du sagde, at din celle den var lidt uheldig. Ja, det er ikke den fede celle, den her. Det er ikke luksuscellen. Nej, der er faktisk ikke rigtig noget, der prøver den her celle andet end vores fine band. Og banderet, det var en klar opløftning, en opmundring, helt uden lige. Men ej, du må gerne tage det med, nu skal jeg se. Nu tager jeg det med for dig. Ja, bum. Sådan der, super. Så kan vi tage det med friheden. God idé. Okay, men vi må nok hellere lige sørge for, at der ikke er nogen andre, der ser vejen her. Så vi kan godt begynde at gå derud af. Ja. Men vi må nok hellere lige køre det væk, så de andre ikke får hele vejen at se. Ja, men det er de vant til. Ja, det var vist meget godt, at Saki han kunne hjælpe mig ud. Ikke? Fordi det var sådan lidt, det var lidt træls at være det andet. Men ud kom jeg, og ind i friheden kom jeg også. Og jeg startede ud med sådan set at være her lidt før de fleste andre i hvert fald. Og prøv at se med her, hvordan jeg gik rundt og kiggede lidt. Også lejligheder herover. Det er så lige nummeret større, tror jeg. Kan vi komme ind? Hvis vi kan komme ind. Det kan vi ikke. Ja, så var vi i gang i friheden. Og der tog ikke så forfærdelig lang tid, før jeg tænkte, at jeg skal have mig et job. Jeg kan simpelthen ikke bare drøne rundt her og bare være uden job. Så jeg bestemte mig for at gå lovens vej og være lovens lange arm, nemlig ja. Så det var det, der blev starten på min karriere som efterforsker. Jeg startede som helt almindelig politimand. Isolation 2. Det er ikke taget i brug nu, hva'? Ejendel for isolation. Ejendel. Okay. Ej, det ser da bare så fedt ud, mand. Jeg bliver da bare en awesome politimand. Ej, nej. Man. I får så mange på munden. Kun for betjent. Og der kan ikke komme ind. Poul politimand, jeg melder mig under fanerne. Tillykke, jeg er nu blevet politimand. Det kan jeg bare ikke se, det er rigtigt. Fedt. Ej. Nu kan jeg gå ind. Nu er jeg politimand. Kun for betjente. Yes. Hvad kan jeg herinde? Jeg fik mig også en kæreste hende inden for fængsel, I ved. Men det behøver vi ikke at bruge så meget tid på, fordi det er bare sådan noget plad og romantisk kærlighedspjat. Altså, ja, jeg håber ikke, hun ser den her video her, fordi så får jeg nok ballade. Men vi kunne ikke blive ved med at bo, som vi boede. Vi blev nødt til at have noget større, fordi vi var alligevel lynhurtigt, var vi en stor familie. Fordi lynhurtigt, så fik vi familien op i level 4. Så der er sgu et hus til. Faktisk det her hus, som jeg står i lige nu. Og sådan her var det dengang, da det var, at vi skulle flytte ind. Der er vej med metroen. Det er dejlig offentlig transport. Og vi har ikke nogen bil endnu. Vi har ikke råd til bil endnu. Prøv at se lige her. Lad os lige stå og nyde huset. Det er det her. Det er vores hus. Der er swimmingpool! Hjælp mig at prøve den så. Så, og husk nu, at man må ikke hoppe i swimmingpoolen. Sådan, jeg åbner for jer her, ikke? Vi tager lige bagvejen ind her. Og husk lige at banke skoene af, hvis de snavser, ikke? Tak. Ja. Tak. Husk at sige tak. Sådan der. Godt. Sådan. Hvis vi lige starter med det vigtigste for jer tre rollinger der, ikke? Så går vi ned her. Her, ned ad trappen her. Så er der værelse til dig, og et værelse til dig, Mikkel,
Og herinde, der skal du, herinde, det bliver dit værelse, Emil. Vi har ikke fået sat navnskilt op. Håndværkerne, de har været sådan lidt bagefter med at sætte det i stand. Har jeg fået nogle blade? Hold op, du har... Ja. Og så er det faktisk ikke så længe siden, fordi det er ikke så lang tid siden, vi flyttede ind i det her hus her, og jeg har fået bil og alt muligt andet. Men der er faktisk også sket noget andet, fordi at, familien er ikke helt den samme nu, som den var, da vi startede familien. Desværre var der et af medlemmerne, som var en hård, som viste sig at være lidt for hårdkogt en kriminel. Altså han lavede simpelthen for meget ballade, ham der spillemose, så myndighederne begyndte at holde lidt øje med ham, og vi fik en djævels ballade med kommunen, så vi har måttet sende spillemose på kostskole. Ja, det er selvfølgelig sørgeligt. Sørgeligt om at sige farvel til et familiemedlem, men han er altså røget på kostskole, og jeg tvivler på, at han kommer særlig meget ind med ferien, fordi han var simpelthen, han lavede så meget ballade, altså jeg drømmer ikke om det, altså. Men vi har heldigvis fået et nyt medlem, nemlig Sarko.dk, som har overtaget Spillemoses værelse nede i kælderen. Jeg vil gerne vise jer det, men jeg er ikke helt på plads med navneskilt og alt det endnu, fordi det kan jeg ikke selv. Det skal jeg lige have, det skal jeg lige have lidt hjælp til. Men han er i hvert fald kommet med ind i familien, og så håber jeg, at han opfører sig noget bedre end den anden. Ja. Ja, det håber vi. Men det her afsnit skal altså ikke bare være et, hvor vi kigger på klip fra gamle dage af. Det her afsnit skal selvfølgelig også være fyldt med fest og farver, nemlig det er det. Så jeg har inviteret en hel masse, eller i hvert fald nogle venner, for at fejre nytår sammen med mig. Men jeg tror, vi gør det uden børn, fordi børn og fest og pure ting, hvis man nu får drukket et glas vin for meget eller et eller andet, og man bliver en lille bitte smule rundt på gulvet, så er det ikke så godt at lige have børn også. Så jeg tror, jeg lader ungerne, dem lader jeg være. Det kan være... Selvfølgelig vil jeg gerne have Veronica. Hun skal selvfølgelig være med, men resten skal. Men så har jeg inviteret nogle andre, og så skal vi altså bare give en gas. Stereoen er sat op derovre, så vi er klar til at danse løs det her på dansegulvet. Måske skulle vi også danse op i poolen, jeg ved det ikke rigtigt. Så det vil jeg gøre klar til. Jeg vil simpelthen gøre klar til, at der kommer gæster, og så vil jeg komme ud af det her juletøj og i noget nytårstøj i stedet for. Så vi ses lige om et øjeblik. Hej, så er det blevet aften, og man kan simpelthen ikke have en nytårsaften uden nytårskostyme og nogle venner på besøg. Så lige om øjeblik, så tror jeg, jeg får gæster, og så skal vi altså lige give den maks gas her i huset. Derfor har jeg smidt ungerne ud, de skal ikke være med. Nej, kun Veronica, der får lov til at være med, fordi det bliver nok lidt vildt og voldsomt. Det kunne jeg godt forestille mig. Og I kan se, at jeg har sikkerhedsbrillerne på, så er jeg klar til at fyre noget krudt af, når klokken bliver 12. Det bliver mega fedt. Yes, yes, yes. Og jeg synes, jeg kan høre larm ude på gaden. Gud ved, om det er de her mennesker, jeg har inviteret, der er på vej. Lad os se. Kommer der nogen? Ja, der kommer de jo. Hallo. Yeah. Velkommen til. Ja. Hej, Fluxy. Og Wall. Og hvem er Dragen? Og hej, hej. Goddag. Det her, der er fest. Ja, det her, der er fest. Fest, kom indenfor. Hvor øl hen? Ej, ikke øl nu, Gekko. Det er op i baren. Op i baren. Vi skal helt op. Øverst op. Woo! Så er vi klar. Der er nytårspyntet for alle pengene. Og jeg skal i hvert fald have mig... Jeg skal have mig noget at drikke. Yes. Jeg slår noget. Hey, hvad blev der af damerne først? Altså, helt ærligt. Damerne først? Nå, jeg troede, det var, der blev af damerne. Jeg troede, der kom en masse. Nå, nej. Wow, Valder. Ja. Man kan da godt se, hvem der tager mest, hva'? Åh, ja. Ja, det... Wow, jeg synes, man hopper rigtig igen, godt her. Hold da op. Ja, så... Har vi DJ? DJ Alligator. Nu skal vi altså have noget musik, fordi der skal gang i den her fest her. Nå, der er sådan der. Der var den. Yes. Sådan der. Musik der. Ja. I det skyer. Ja, det er ikke så tosset. Hey, svig, må man springe i poolen, eller hvad? Ja, man hopper bare i poolen. Jeg skal da lige se, jeg må da... Woohoo, se mig! Jeg kommer ja. Woohoo! Au, jeg ramte ikke. Hold da op, man må kunne lave nogle megabomber, sådan som vi hopper. Det er fedt med pool. Der kommer lavet en lille fest, altså. Wow, sådan der. Sådan der, bare væk med de tomme flasker der.
æder med god musik der. Ja, det er ikke så tosset. Man bliver tosset af det her. Ja, men der er mere, hvor du kommer fra. Jeg håber, Veronica, jeg håber, at drengene, de er klar til at rydde op i morgen. Jeg tror bare, jeg skal ligge og hvile mit hoved. Sådan der, yes. Jeg synes sgu da, jeg bliver halvsvimlet af det her. Hvad er du proppet i det her, drenge sig? Det er bare noget hjemmebryg, du. Puh, noget af det gode. Ja. Det smager mega godt. Man kan godt blive lidt afhængig, ikke? Ja, det smager i hvert fald af mere, kan man sige. Ah. Jeg synes også, jeg render og samler flasker op efter jer andre. Nå. Altså, det skal ikke smide rundt over det hele, hva'? Jo, drengene, de skal have noget at lave i morgen. De har godt af at lære at arbejde. Det er flot hoved, du har fået dig på. Flot hoved, du allerede har på nu, Gekko. Jo, det er fantastisk. Vi skal være til fest. Ja, altså, den så jeg godt nok ikke lige nede i, hvad hedder den, butikken dernede, Willys Armor Shop der. Der så jeg ikke lige den der, så havde jeg købt den også. Ej, jeg har været ude af byen for hende. Ja, jeg er også godt tilfreds med mit kostume her. Lavet af min personlige skrædder, Tina the Penguin. Ja, det er fantastisk. Det kender jeg ikke noget til. Jo, ja, hun har ikke tid til at lave noget som mig, åbenbart. Nej. Jeg kan bare hente den anden by. Ja. Gekko, det tager jo tid at sy, det der. Altså. Ja, altså, det er sådan, er det. Hold da. Jeg brugte hele natten på det i går. Puh, jeg kan slet ikke finde ud af, hvor jeg er henne af. Og man kan ryge ned gennem taget her. Jeg kan ryge ned gennem taget. Jamen, jeg plejer ikke at hoppe helt herop. Åh, ja. Jeg synes godt nok, at tiden flyver, når man har det sjovt. Vi skal nok snart gøre klar til klokkerne, tror jeg. Er klokken allerede midnat? Ja, det er altså ved at være tæt på. Det er der faldt jeg den med. Den løber. Riff nu, gælder der ikke så meget, altså. Ja, det er ikke det. Nej, jeg vidste, jeg skulle aldrig invitere ham, altså. Det går bare galt. Så er jeg op igen. Woo! Sådan der. Rip, jeg kommer også lige op igen. Sådan der. Jamen, lad os storme ned, og så gøre klar til rådhusklokkerne her om øjeblik. Så, nu skal vi altså have noget kransekage. Veronica, sørger du lige for noget kransekage til gæsterne? Fordi jeg går ned og henter Tess, hun skulle med metroen, og den er lige så ustabil her som alle andre steder, så den var selvfølgelig forsinket. Åh, ja, sådan er det. Står du derude, Tess? Kom indenfor. Ja. Velkommen til. Ja. Så kom med op ovenpå, for vi skal lige, det er jo lige ved at være nu, det er lige ved at være sidste øjeblik. Jeg vil også gerne have kransekage. Det er godt nok nogle ordentlige stykker, der. Ja, de ser gode ud. Har I bagt dem selv? Ja, det er Veronica, hun har stået hele dagen og bagt. Det er godt dele. Den tog stående, så. Jeg er glad for kransekage. Ja, masser af kransekage også. Det ville være meget lækkert. Nu skal vi snart se nogle rådhusklokker. Ja, lad os gå over og kigge på skærmen. Ja. Dronningen. Det må være lige om lidt, tror jeg, ikke? Dronningen ser ikke så godt ud, synes jeg. Hun ser ud til at være lidt skidt. Hun er lidt grøn i ansigtet. Er det så ikke nu? Er det nu? Er det ikke nu? Ned fra sofaen. Jeg kan ikke komme op på den. Hey. Godt nytår. Så skal vi drikke. Jeg har ikke noget drik. Der er champagne herovre. Katastrofe. Ej. Nej, godt nytår, Tina. Godt nytår, Svig. Godt nytår, Svig. Godt nytår, søde Veronica. Godt nytår. Og godt nytår, Tess. Godt nytår, Svig. Og godt nytår, Stony og Wallscott. Godt nytår, Svig. Det var vist. Jeg tror, jeg har fået sagt godt nytår til alle sammen, ikke? Jeg skal lige have noget mere af den her gode champagne. Det er faktisk rigtig god. Sådan. Så må du også hellere sige godt nytår til alle folkene derude. Ja. Du har jo et helt... Det er jo det. Det er jo lige præcis det. Der står godt nok mange derude, ja. Godt nytår, okay. Alle sammen. Ej, hold da op, der er mange derude, hva'? Ja, de vil også være med. De vil også gerne feste. Lad os lige gå op og sige godt nytår til dem.
Yes, så er det altså bare ved at være tid til at fyre noget krudt af, venner. Jeg har været hos T. Jensen og få en hel masse, der kan sige bang. Hvad med jer? Wow, det var rigtig godt det der. Ja. Wow, lad os give den lige lidt gas her. Det er smukt det her. Okay. Wow. Hej. Nej, man. Og jeg ser, hvor mange der står derude. Godt nytår alle sammen derude. Yes, godt nytår. Ja. Wow. Ham der er fyrværkerimesteren der. Jeg har jo vores godt, det er din opgave at sørge for det helt store show. Er du klar? Jamen, det skal da blive. Sådan må det heller sige. Det bliver så godt. Jeg smutter om 2 sekunder. Ej, prøv at se, hvor mange der står og kigger med. Det er sådan. Det er også lige nu. Ja, det er godt. Vil lige finde vejen ned. Finde vejen. Sådan der. Sådan, nu er vi vist ved at være klar til det store show. Så er det lige ved at være tid til det helt store fyrværkerishow. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Men inden Warscott han får lov til at skyde de første raketter op, så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak til alle jer, der har kigget med her i 2016. Det har været mega fedt at starte min kanal, og så er der bare så mange, der er begyndt at følge med og kigge med på mine videoer. Tusind tak for det. Ha' et rigtig godt nytår, og så glæder jeg mig sindssygt meget til, at vi ses i 2017. Og jeg vil også benytte lejligheden til at sige tak til alle de søde staffmedlemmer, der er herinde, som er med til at gøre det til en rigtig god oplevelse at spille her på Danmarks største og fedeste Minecraft-server, Freakyville Friheden. Nemlig A Wall. Yes. Fyr den af. Skal ske. Wow. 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 Hold nu op. Sommerfugl. Det er da creeperhoveder, Tina. Det er sommerfugl. Nej. Det er creeperhoveder. En blanding. Ah. Wow. Det er sommerfugl, det der. De flotte. Ja, de flotte er de i hvert fald. Nøj, hvor ser det godt ud. Sikke et show, han giver en gas, ham der vores godt, hva'? Det må man sige. Ja, du skulle lige vide, hvad for en kreditkort, jeg har brugt til at handle det, for ikke også, ikke? Jamen, jeg synes heller ikke, jeg har så mange penge tilbage. ja. Nøj. Det er det fedeste fyrværkerishow, jeg har set nogensinde. Tivoli, de kan altså godt gå hjem og lægge sig. Det er godt nok flot. Nej. Det er mega flot. Hold da op. Ja, der kan T. Jensen fyrværkeriet altså ikke rigtig være med der. Kan du i hvert fald købe mange gange derinde? Hold da op. Bare at købe det her. Det er det, vores godt har gjort. Ej. Ej. Det var fantastisk. Det var genialt, det der vores godt. Ja, ikke? Wow, det var smukt. Huh, jeg synes godt nok, jeg er noget rundt også her. Hold da op. Men en sidste ting, venner, ikke også? Når det nu er, at I skal ud og fyre jeres eget krudt af i aften, husk nu de her briller. I kan se mine flotte, fantastisk grønne sikkerhedsbriller. Det er altså vigtigt, man har dem på. Og så skal man heller ikke være helt så beruset, som jeg er lige nu, når man er ude og til sig tosset med fyrværkeri, for det er bare farligt. Og med det, endnu en gang, rigtig godt nytår. Vi ses. Hej, hej.